Så jeg ved ikke, om vi bare skal fortsætte med at tælle noget FIFA i dag. Det kan også godt være, at vi hurtigt vælger at sige, nej, det skal vi ikke alligevel, fordi at, nu er jeg kommet i 7. division, og jeg fik rimelig meget tæsk i går. Så hvis jeg får lige så meget tæsk i dag, jeg ved ikke lige helt, nu, fordi chat, der er nogen, der foreslår det der med, at hvis vi vandt en kamp, så skulle vi åbne 2 packs, og hvis vi tabte en, skulle kun åbne en, ikke? Og så laver packåbning på den måde, frem for at man bare sidder og spammer dem, fordi det har jeg råd til. Men så mange penge gider heller ikke at bruge FIFA. Men jeg tænker, chat, skal vi ikke lige... nu ved jeg faktisk ikke lige helt, hvad planen står på. Fordi at i forhold til at fordele... Fordi jeg vil gerne spille Warzone. Jeg vil også gerne spille FIFA. Jeg vil også gerne spille CS. Men jeg skal spille CS her i næste uge. Eller her i morgen. Så det er der ikke nogen grund til at gøre i dag, vel? Fordi så er det bare CS i dag og i morgen. Ikke fordi man ikke kan... Altså CS, det kan man ikke få nok af næsten. Men skal man så godt fordele det lidt, ikke også? Spille det hele på en gang, er det ikke rigtigt? Så jeg tænker, vi kører FIFA nu. Nå, chattings. Ikke FIFA, FIFA, føj. Hvad mener du dog? Åben pakker. Tror du, der er lavet penge, eller hvad? Pak fisel, man, det er lige før. Hvad sparer vi sammen til? Det ved jeg ikke. Der er ikke inflation på FIFA coins, så jeg føler ikke rigtigt, det er fordi, der skal bruges noget. Jeg føler ikke engang, det er værd åbent, de her pakker. Altså, de her pakker har de fuld lort, er det ikke det? De der 50k pakker, vi åbnede forleden, de var sgu da fuld, fuld pakker, var det ikke? Kommer der ikke også nyt Team of the Week, eller hvad fanden det hedder? Jeg kan se det der. Knockout-kampene. Jo, klokken 19. Hvad sagde den? Vi har sgu da ham der, Upa. Upa. Sulul. Har vi ikke ham? Nej. Jo, ham der. Hvis han bliver Team of the Week. Husk, det er så et nyt kort, der kommer ikke. De kort, der bliver afkortet. I know. Så dummer jeg heller ikke til FIFA-chat. Han købte 40 af ham. Ham der. CCE Superligaen, er det ikke rigtigt? Jeg vil sige, jeg fik rimelig meget tæsk i min division her i går. Så jeg håber, jeg har lidt bedre ved det i dag. For det er dog galt, jeg fik på mund i går. Jeg sad og spillede hvad? Jeg har spillet 5-6 timer. På en packs. Jamen chat, jeg er sådan lidt blandet, fordi et eller andet sted, jeg er en fucking hazard addict, ikke? Så jeg vil gerne åbne packs, ikke? Men jeg føler også bare, det er nederen, fordi jeg føler, det har sådan en charme, jeg har sådan et middelhold her, som egentlig ikke er så dyrt igen, som jeg leveler op med og kommer op i division med sådan noget der. Det synes jeg egentlig har mere charme, fordi man kan sige, at det er også nederen for jer, hvis I sidder og ser en streamer, der har et hold til 10 millioner. Altså, så er det bare, fordi jeg har mange penge, at jeg spiller FIFA på den måde, som jeg gør jo. Så det er jo ikke rigtig noget, man kan relatere til og så videre. Det er jo fedt at se en, der er sådan, lige begyndt at starte på FIFA. Lige begyndt at lære at spille og sådan noget der. Også har sådan et nogenlunde starterhold. Lave en anden account, så er der pay to win. Hvad så Jax main, så er det FIFA igen, sådan. Ja, det er rigtigt. Skal lige, okay. Jeg synes, vi godt nok er lidt flabet, denne. Nøj. Synes vi, at du kan få antisemt spillet, tror jeg, til din spil. True. Det går væk, hvis du for alt for holdt grind sjov ved at gøre, som du gør nu. Ja, ikke? Men det er også forskel, om man bruger hvad. De der, man har 1200 FIFA points, eller hvor mange man nu har. Så er vi ham, chat. Vi er i gang. Messai. Akada. Altså, han spiller da også ualmindeligt mærkeligt, ham her. Nej, det var mig, der var retard der på controlsene. Hold den her skæve. Okay, få en anden bold. Skifter bare bolden. Ny FIFA-spiller Astralis, er det ikke rigtigt, mand? Mike er i Ustun. I tager branchen. Nøj. Jax' Kreuz incoming. Er det første gang, jeg spiller FIFA? Nej, jeg har spillet det i et par dage nu. Men jeg har lige sådan, hvor mange... Altså, jeg er i 7. division lige nu, og jeg har ikke rigtig sådan spillet FIFA så meget før. Jeg spillede det meget engang, men så han laver meget sådan nogle lange bolde, så de er sådan rimelig nemme at tage. Hvorfor? Jo! Ej. Han tager den også bare hele vejen, ham her. Dude, en lang bold, mand! Så er der bare bag, Nej! Okay, jeg fatter altså heller ikke noget. Ej. Jeg bliver også ved med at kigge ham bolden, mand. Hvad fanden er det, der laver? Har det ikke været Rivals Reward i dag? Det ved jeg ikke, er det det? Det må I fortælle mig. I er bedre styr på, end jeg har. Nej. Jeg har ikke bare parkeret bussen engang. Det var ikke ham, jeg skulle spille til, men det er fint. Ui. Blev også bare lige ind i mig, ham der. Nøj. Fem har godt taget hans målmand også. Nej, jamen. Jeg kan godt mærke, at jeg aldrig skal sparke den. Nej. Åh, satme. Hvorfor er der så mange FIFA, der streamer, der begynder at spille FIFA, når jeg kalder det et barnligt spil? Hvor fanden har jeg kaldt FIFA et barnligt spil? Det er Red Light, Green Light egentlig også, men jeg ved ikke, om I har set den serie, hvor det er, de sådan gør det på en lidt mand måde. Jo! Taxa. Skal man lige... Altså... Kan man det der? Hvis ikke der, jeg skyder den hen. Han presser mig godt nok meget, ham der. Han bliver presset alt for hårdt der. Jeg ved ikke, hvornår Mark han har kaldt FIFA et børnespil. Mark han skulle spille FIFA, så jeg tror, Mark han startede sin YouTube-karriere på FIFA, så jeg tror ikke, hvor fanden skulle han sidde og kalde det et lortespil børne. Fuck, han forsvarsspiller, mand. De er bare hurtige.
Nej, jeg er så skæve fødder, mand. Kom nu lidt. Den skal jeg også have den bold der. Anti. Anti Shrimp FC står der bare på bannerne. Kom, fortsætter. Alright. Det er sabbat. Du har ikke lige den bold, jeg har forventet. LOL, LOL, LOL! LOL! Gold, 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 gold! Okay, what the fuck? Det var ikke engang meningen, at jeg skulle skyde den så langt op. Messi, Golasso! Han er ikke hurtigere, han er ikke hurtigere. Det er ham, der heller ikke. Nej! Han løber godt nok bare hele vejen. Du skulle have offside, det der. Åh, det var godt takket, det der. Det var kraftigt godt takket. Det er ikke bare med en PlayStation 5 på faven. Det er kraftigt lige før, mand. Altså, det værste er, ikke også? Det der med at så have en skærm med. Altså, det er ikke engang nødvendigt at have det, fordi hvis jeg har min laptop med, og jeg har en Elgato, så kan jeg bare... det ved jeg ikke lige, hvordan jeg skal til. Hvis jeg havde en laptop, hvis jeg har min laptop og sådan en Elgato til, så kan jeg bare bruge Elgato, fordi den har jo instant preview. Så bare bruge den som skærm. Det er fint at spille FIFA på i hvert fald, af min erfaring. Ja? Nej, det bliver lige tæt nok det der. Jeg spiller ikke skærmen til at vinde. Ja, det er true. Sygt, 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 sygt. Ja, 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 ja. Ja! Okay, det var også lige før, jeg burde åbne packs i går, indtil jeg bare får råd til fucking Messi. Jeg er næsten nødt til at have Messi nu. Bare for trolls. Gold, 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 gold. Han leger med mig, ham der. Kraften ikke er lov til, mand. Vi ses på udebane. Styr på det. Styr på det. Ja. Ja, ja. Nøj, nøj, høj. Spøj. Det var lidt slidt, det der. Jeg kom lige til at... Nej, det må ikke ske. Ja. Brækker benet på modstanderen. Altså, chat, de kan ikke løbe efter mig, hvis de ikke har nogen ben. Kan I fatte det? Der er ikke nogen, der spiller FIFA i rullestol. Kan I fatte? Eller, det er der nok. Men der er ikke nogen, der spiller fodbold i rullestol. De takler mig bare hver gang. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal prøve på at skille dem. Eller sådan prøve på at være mig med. Ej, han skal bare skubbe sig ved. Ja, ja, ja. De prøver bare at få sparken, ikke? Det kan de bare. Øj! Nej, ej, lol! Nå, jeg skulle til at sige, hvis jeg lige kunne få ham igennem til... Altså, han presser... Jeg ved ikke, om han har en indstilling på, så han bare presser mig med sådan 15 mand, når det er. Det er som at få 15 tissemand lige i hovedet. Jeg kan sige, at man kan fatte det. Rolata, når han spiller fodbold. Det lyder ikke til at gå så hurtigt. Du tager fejl. Oh, we sucker. I mean, I stand corrected. Jamen, han presser mig så fucking hårdt, ham der. Den er også uheldig, den der. Det kan jeg selvfølgelig godt se. Nu var jeg lige godt det der, så brækker han benene. Hør her, chat. Jeg gik i panik, okay? Hvorfor har jeg ikke... Ja, ja, ja. Nej, hvorfor? Nej. Nej, nej. Ja, ja, ja. Nej. Så er det bare afsted. Ej, jeg skal nok gøre noget rigtig vildt på de her sekunder, nu har. Det synes jeg er fandme det. Let's go. Så jeg åbnede en spiller, der var fra Argentina og PSG. Jeg tænkte bare sådan, gul, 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 gul. Men så var det så bare en eller anden retard spiller. Smid en idé med de packs der. Der mange former for handicap fodbold, blandt andet kvindefodbold. Holy. Du skal ses evledning, inden du skal give den klassiske division 23. Er det ikke rigtigt, mand? Det er sgu da kun division 7 nu, mand. Hvis vi gerne kan FIFA, men det er, når man bruger 600 kroner på et spil, ædermop indenfra. Chat, hvis vi skal retfærdiggøre brugen af penge på et spil, prøv at sammenligne med, hvor mange penge I tager, eller I bruger på at tage i biografen. Det koster måske 150 kroner for en 2-timers film, det vil sige 75 kroner i timen. Hvis I nu bare spiller FIFA i, lad os sige, 100 timer, hvilket ikke er urealistisk, hvis man har det et år, man sidder og grinder det osv. 100 timer er lidt på et år, vil jeg sige. Så vil det kun gøre 6 kroner i timen at sidde og spille, hvis det koster 600 kroner. Man skal sætte op med, at altså, når du arbejder en time, hvad får du så i løn? Kontra hvis du bruger så mange timer på en eller anden oplevelse eller spiller, eller whatever. Det er lidt sammen, man er nødt til at sætte op. Vil du åbne en PL-pakke for mig på min account, det er content. Ja, det kan jeg godt, hvordan gør det. 6 kroner i timen er low-key dyrt. Det ved jeg sgu ikke. Hvis du får 200 i timen, så skal du bare arbejde 3 timer, så er du FIFA, du kan spille i 100 timer.
Har du Origin på din PC? Jamen, jeg er ikke FIFA installeret. Er der ikke sådan en food-app, man kan åbne det med? Sådan en online-en? Hvis du finder for 6 kroner pandflaske i timen, er der så meget at tjene? Nej, 6 kroner i timen har aldrig været meget. Gode danske æbler. Æbler? Gode danske æbler, der smager af dansk folkeparti. Danske æbler. Er Jack joined Flames? Derfor har jeg begyndt at spille så meget FIFA. Det er fordi, jeg joined Flames sammen med Kreuz. Det er derfor, chat.